På vegne af FC Københavns fanklub, så har vi lige et par buketter og nogle ord, vi gerne vil sige. Efter hver sæson er der et par stykker af både spillere og trænere, der forlader os. Så i år der har vi allerede sagt farvel til Kaminski inden kampen ind på banen. Nu her vil vi gerne sige farvel til et par andre store profiler, om man så må sige, i klubben. Så til at starte med vil vi gerne takke Peter Wettergren for hans tid i FC København. Vi har også en gave til en speciel person i den her klub. En person, der har været i klubben, siden den startede. En person, som også har været i KB. En person, som sikkert har været her længere, end folk er født her. Jeg taler om Preben Jet. Giv Preben Jet en stor hånd, fordi han stopper nu. Mine damer og herrer, lav lige noget larm for en legende. Preben Jet! FCK TV bliver præsenteret af Unibet. Officiel bettingpartner hos Byens Hold.